Det eneste åbning, jeg har hernede, det er, jeg har sat så et stykke linje over. Men det er cirka 5 mm, der er som luft under her. Fordi når de svømmer ud af det hul her, så skal vi lige prøve at holde øje med, om du ser lykken, der kommer hernede. Ja. Nu prøver jeg at lukke op. Ja. Jeg lukker ikke så meget op, det er fuldt sikkert. Nå, nu er det lidt åbent. De vil selv ud. De skal selv svømme ud. Når de er så mobile, at de er i stand til at selv forlade klækkebakken, så skal de selv gøre det. Ja. Dem med for mig i blommesæk, de har jo ikke kræfter til at gå derop. Nu kan det godt være, for at der ikke skal være for meget strøm herinde i, at så kan jeg prøve at sætte den her ned. Fordi så kommer knap så meget strøm fra. Og strømmen lidt her. Der er smult en. Ja, det er rigtigt. Ja. Skal vi lige prøve at se, om den kommer hernede. Mm-hmm. Det er svært at se, det ved jeg ikke. Og så står den bare og gemmer sig. Det er også en fordel, hvis de smutter sådan lidt efter lidt. Ja. Jo, men her får du jo en fordeling over, der går måske i hvert fald 14 dage til 3 uger, før alle har forladt den. Ja. Og det bliver efterhånden, som de er klar til. Der er smule en mere.